Dag, jeg hedder Peter. Jeg har tidligere fortalt om regnearternes hierarki, og nu vil jeg fortælle om parenteser og hvordan man skal bruge og forstå dem. Det er jo sådan, at man altid skal udregne et regnestykke i forskellige trin. Først skal man udregne rødder og potenser, så skal man udregne gange og divisionsstykker, og så til sidst plus- og minusstykker. Hvis man vil have nogen af de her ting udregnet før de andre, så skal man sætte parenteser rundt om. Det kan vi for eksempel se, at der er gjort i regnestykket her på tavlen. Der står parentes 2 plus 3, parentes slut i anden, minus 2 gange 3. Det er altså sådan, at nu skal man udregne parenteserne først. 2 plus 3, det giver 5. Og så står der jo, at hele parentesen er i anden, så derfor skal vi have indholdet af parentesen, som jo er 5 i anden. Og så står der minus 2 gange 3, og minus 2 gange 3, det er jo minus 6. 5 i anden, det er det samme som 25. Minus 6, det er lige med 19.